Her vil jeg gerne vise jer, hvordan man tilføjer en ny borger. Og det gør man ved at klikke her selvfølgelig. Man vælger en medarbejder, og man vælger hvad type borger er det. Er det en kommende, eller er det en nuværende? Vi siger, at det er en, der kommer nu her. Vi vælger en henviser. I vores system, der har vi 2. Så vi tager den her over. Og så bare lukke feltet igen. Og så skal vi vælge en plan. Gennemgang af behandlingsplanen. Der har jeg lavet en standard i med 3 kolonner af hver, så 3 kolonner med tekst og 3 kolonner med overskrifter. Så har vi et navn her, og et CPR-nummer, og en e-mail. Nu kan I se, nu udfylder jeg e-mailen forkert, og så advarer den jeg faktisk imod det. Og en adresse. Så det er noget med, at man lige skal huske at lave et snabelag med i, så den ikke ser det som en ugyldig. Og så resten af felterne kan man bare udfylde, som man nu synes. Og man kan sige, hvornår er borgeren færdig. Det er den 30. i 12. Og så standardbetingelserne, de er ikke udfyldt i den her version her. Men det vil typisk være, hvis man har nogle standardbetingelser i forbindelse med medicinering. Så noget som puls og blodtryk og QT-forlængelse, så kan man sætte det op inde i klinikadministrationsindstillingerne. Men lige nu har vi bare gemt ham her, og nu klikker vi, så gemmer vi den her. Vi vil gerne fortsætte. Vi har ikke nogen standardbetingelser, så vi fortsætter bare. Og så vil vi have 3 klienter indskrevet på vores klinik. Og der kan man så vælge at lige skrive nogle kort notat. Så har man ligesom det på plads. Hver gang man skriver noget herinde, skal man bare klikke på Enter og gemme oplysningerne. Og så Enter, bum, så gemmer den automatisk på forsiden her. Det er ret nemt at have med at gøre, må man sige.